Ja, god aften hjemme i stuerne. Og glædelig forjul. Glædelig jul. Vi kigger over der. Vi har glædet os utrolig meget til i dag. Og det håber vi også, I har. Vi har sådan en fornemmelse af det. Altså, vi gør jo, hvad vi kan. Vi gør, hvad vi kan. Så må vi jo se, hvor det bærer os hen. Sådan det tit er. Who knows? Men det, der er planen, venner, det er, at I sidder derhjemme og hygger, og vi leverer lidt musik den næste times tid. Er der en plan? Der er ikke nogen plan overhovedet, andet end, at vi skal hygge os. Der er en setliste, og den prøver vi at følge. Det kan også være, at det går helt af sporet. Ingen ved det. Vi må se. Men Kat, inden vi går sådan rigtig i gang, tror jeg ikke, vi skal lige have lidt varer dernede jo, på. Jeg kan se, du har jo lavet sådan et julebord. Og der kan vi jo sige, at Thisted Bryghus, de laver noget fantastisk øl. Nej, ikke endnu, men det er på vej. Jeg regner med at blive det. Jeg regner med at blive det, ja. Og nu har vi jo vores helt specielle petrolskop der, som... Limited edition. Ej, og jeg har faktisk en her. Åh, oh, tak. Skal vi have den her til Wolle? Det er sådan, når vi sidder så tæt, så bliver vi nødt til at smide ham i bur, fordi herude på landet, der har de ikke rent vand, så... Ja. Ja, ja. Ja, ja, ja. Jamen, skal vi tælle til tre? Skal vi ikke... Har alle øllekop? Skal vi ikke lige sige skål? Alle har øl i kop. Hvad med dem hjemme i stuerne? Har de også? Har stuerne også øl i kop? Er I klar til at skåle sig? Og får I snaps og sådan noget derhjemme? Kan vi ikke få en trommeviol, Ole? Nej, du kan jo ikke få... Nå, for helvede. Altså, du... Skål! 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 Dejlig jul. Ja. Mm. Det var godt. Ah, fantastisk. Så klar. Fredsal i Vestergade, Miller klar. Ja, ja. Nå, men vi skal jo faktisk, vi starter med noget subidua. Nu mistede vi jo desværre bunden her for ikke så lang tid siden. Så vi skal op på en alpetop. Se om der er lidt sne. Der er jo ikke meget sne lige pt i hvert fald. Så lad os komme derop en tur på alpetop.
106. 7. 106. Der er livestreamer lige nu. Har de alle betalt? Eller? Jeg håber, det ved vi ikke. Det er fuldstændig gratis i dag. Det er gratis. Men vi må ikke være mere end 10 i hver forsamling. Og det er nok også nærmest sidste dag i dag, man må det. Hun var lidt striks her tidligere, har jeg hørt. Ja. Men ja, vi kan jo ikke stoppe det nu. Festen er fuld gang. Vi finder ud af det. Ja. Skal vi ikke. Vi skal jo sådan set, nu skal vi en tur til, til 80'erne. Skal fat i en duet, som dig der. Ja. Du der. Du der. Og så sådan en, som for eksempel kunne være mig. Og så hende der. Hende der. Ja, skide godt. Jeg gider godt. Men så gør vi også. Ja da. Og noget dirty der. Now I had the time of my life. No, I never felt like this before. This, I swear, is the truth, and I owe it all to you. 'Cause I had the time of my life, and I owe it all to you. Been waiting for so long. Now I finally found someone to stand by me. We saw the writing on the wall as we felt this magical fantasy. Now with passion in our eyes, there's no way we could disguise secretly. So we take each other's hands, 'cause we seem to understand. You're just cheating. Yeah. Just remember, you're the one thing I can't get enough of. So I tell you something. This could be love, because I am the time of my life. No one ever felt this way before. This, I swear, it's the truth, and I owe it all to you. Hey, baby. With my body and soul, I want you more than you ever know. So we just let go, don't be afraid to lose control. Yeah. 'Cause I know what's on your mind when you say, stay with me tonight. Stay with me, just remember, you're the can be love, because I had the time of my life. No, I never felt this way before. Yes, I swear, it's the truth, and I owe it all to you. 'Cause I had the time of my life, and I searched through every open door. Time of my life. No, I never felt like this before. Never felt this way. It's the truth, and I hold it to you, 'cause I.
er sgu lidt Patrick Swayze over dig. Oh, men altså, jeg er også blevet en klip. Det er trøje. Nu tænker jeg, altså, vi havde jo lagt det her op til, at det skulle være noget med noget skål også, ikke? Mm. Og der var noget med noget snaps. Jeg har snaps. Og du har nemlig snapsen med, Kat, og det er helt fantastisk. Og vi har jo valgt at vælge at tage den helt rigtige snaps, nemlig den røde Aalborg. Åh, det er god. Og den krasser hele vejen ned og op igen. Så lad os lige få en lille skål, og så kan vi også skåle med dem, der kigger med. Ja. Han har en flaske derovre. Han har også en flaske. Så I kan jo godt nu regne med, at I har fundet snapsen. Jamen, det tænker jeg, at I gør. I må godt sende et billede. Det kan man godt i livestream, kan man ikke det? Det kan jeg sgu ikke huske. Der må du godt lige sende et lille skåle snaps af billede. Ja. Det kan vi godt lide. Det vil være hyggeligt. Jeg måtte ikke få en, eller hvad? Nej. Nej. Skal vi tælle ned? Ja. Du skal altid brugte dig sådan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Skål! Åh, den er sådan... Det er sådan... Det er den gode. Så skal vi have noget boogie. Ja, så skal vi se. Og mig der apropos, så skal vi have noget John Monsen. Ja, den jeg kan tror, jeg godt synge nu. Det passer meget godt til sådan noget snapsemusik. Vi skal have en af klassikerne. Så længe jeg lever. Peter.
Altså, jeg er helt sikker på, at jeg hørte de sang med. Det gjorde de. Det gjorde de. Ja. Især Marlene Callesen og alle hendes piger i Randers. Jeg er ikke meget tørt til hende. Åh, det er lidt tørt. Skal vi lige skåle? Skåler I med os derhjemme? Skål. Hvad drikker I? Drikker I øl eller snaps? Eller hvad har I glasene? Eller mokai? Nej. Nej. Det må man ikke. Blasfemi. Altså, ej. Nå, venner. Det er jo jul. Det ville jo være oplagt at spille en julesang. Ja. Og vi savner lidt at spille julesang. Ja. Det er jo sådan, at sådan her, sådan cirka her vi er nu, det er der, vi starter med at spille normalt til julefrokoster. Ja. Det er sgu svært at vælge en julesang. Altså, bare det, en, ikke? Det er noget skidt i år. Det er op ad bakke. Det vil bare sige. Men. Den her julesang, den er smuk. Ja, og så er den jo egentlig også lidt med reference tilbage til, til bunden, ja. Der jo desværre måtte sige farvel til denne del af livet. Vi hylder ham lige. En lille skål for vi. Ham også. Og alle de andre også. Ja. Men kan I synge noget kor og sådan noget? Nej, det lyder af pommer til. Ikke mere. Jeg skal lige trykke på den der... Banan. Vi så drikker jeg lige lidt imens. Jo, drik du. Du går i drikkehuset, så spiller vi. Jeg tror, mine børn ser med. De er ikke kommet i seng endnu. Det er ikke så godt. Se der den nye julemand. Mon han har kleiner med. Han vinker til os fra sin rensdyrspand, mens han flyver afsted. Jesus bliver født på anden sag. Når han trykker på en fodpedal, siger goddag til sin mor. Nu er det jul, og træet tændes på ny. Nu er det jul i land og by. Og kusser og små klasser festligt på i den himmelblå. Nu er det jul, og træet tændes på ny. See that girl, what's that scene? Digging the dancing.
'cause it's you again. Jeg har lov at være. Men så, vi må også sige, at vi er ude på landet, og der er dårlig dækning. Der er køer på vejen. Der kan være to muligheder. Det kan være noget gylle eller en mink, der er sluppet løs. Ja, nok ikke sluppet løs. Jeg har haft et døgn med at holde min høns. De løber ikke ret mange steder lige nu. Ole, han påpeger, det godt kan være hønsen. Men det skulle være i orden igen. Kat, vi skal faktisk lige have en lille konkurrence. Ja, det var faktisk, du tager ordene ud af min mund. Det er tanke overfor. Yes. Det er sådan, at vi har tænkt os at lave en lille konkurrence. Nu banker det på. Er det julemanden? Ja, det var bare, det skulle bare skål med Ole. Ikke bare. Nå, det er Ole. Han er også i med. Nå, skål. Det er sådan, at vi gerne vil lave en lille konkurrence. Og det handler om vores nye guitarist. Den nye dreng i klassen. Kan vi lige få et kamera over på ham? Ja. Er det mig? Man kan simpelthen vinde en sort trøje i valgfri farve, hvor der står Petrols på. Nej, den er sort. Så, hvad hedder det her? Sort. Sort. Den er sort. Sort. Den får os kun i sort, og det er en Excel. Og det er Christiansens, den gamle. Ja. Og den her, det er en af dem, der ikke er blevet tørtumblet. Ja. Fordi det har han gjort med de andre, og det er ikke godt for logoet. Nej. Så vi har fået fat i en af Christiansens t-shirt, som ikke er blevet tørtumlet, og så har vi fået fat i hans gamle kop, og det, altså, den har jo en værdi i sig selv. Limited. Limited edition. Ja, edition. Den har kun indholdt dansk vand og kaffe. Og andet. Men konkurrencen lyder på, hvad hedder vores nye dreng i klassen, og hvad størrelse bruger han i sko? Og fornavn, det er fint nok. Er det ikke det? Nej. Skal vi have... De skal ind og stalk og alt muligt. Ja, det er selvfølgelig ikke. Ja. Og det er rigtigt.
han er jo kendis. Fornavn, efternavn. Fornavn, efternavn og ja. Skostørrelse. Fede år. Og det kommer der en konkurrence op med, og så trækker vi en vinder senere på aften. Er det ikke en plan? Jo. Jo, det er en god plan. Det kan være, at hvis du så også lige tager den på, så, så får den også lige lidt duft af dig. Ja, jamen, jeg kan lige knuppe ja. Lige knuppe den lidt. Og så kunne vi lige spille et nummer med Roxette, måske? Ja. Og håbe på. Ja, det skal vi nemlig. En stille en, faktisk. Ja, hvad siger folk? Det er jo rent... Smart trøje, Peter. Oh. Rejs dig lige op. Prøv lige rejs dig op. Ja. Vi vil gerne se den. Det er en 3D-trøje. Er det ikke sjovt? Med pong-pong, eller hvad hedder de der? Pong-pong-pong. Det er så grimt. Pong-pong. Det kunne sgu også være en pong. Nå. No. Vi skal have et nummer, som, og jeg siger det hver eneste gang, vi spiller den, men den, den har jeg hørt til ukendelighed på mit værelse hjemme på Hormarksvej. Nå, for sådan. Det er en god sang. Den har også været med i Pretty Woman. Og ja, den lyder sådan her. Og det skal lige siges, at I skal ikke skrive nedenunder her, hvad han hedder. I skal skrive det i konkurrencen. Så er I med. Og der kommer et opslag lige om lidt. Who
det tror jeg faktisk, at det var. Ja. Skal vi? Tror ikke snart, vi skal have en, en snaps igen? Den står og trækker skin, som de siger. Hvad? Jeg tror, du skal... Nej, ja, det er mig, der hænder fri. Det er fordi, jeg så gerne vil snakke i mikrofonen også. Ja, det... Det kan vi nemlig. Jamen, sådan er det. I kan godt fylde op i glassene. Tænker vi lige. Sådan der ville vinden ikke ud. Kom nu. Ja. Har vi noget VD40 til min stol? VD40? Nej, jeg tror bare, den skal noget holde på. Tror du ikke det? Bare lad være med at sidde på den. Så stopper. Drik du bare resten, Ole. Så, nu går Ole i hegn. Nej, det skal jeg ikke. Corona-flaske. Vi skal vist snart til at være færdig. Skål. Skål derude. Dejligt, I ser med. Skål. Ja, den er ved at være god varm, den her snaps. Og det er vi utrolig glade for. Skål. Jeg tror, det er bedst, du synger den næste. Det tror jeg ikke. Har jeg stadigvæk øjenbryn? Vi skal faktisk have noget dansk musik. Ja, de er brændt væk. Igen. Noget dansk musik fra 80'erne. 1-2. Det er en rigtig god idé lige nu. Tag ikke ud. Du skal så finde ud af, hvem du vil være. Om du vil være Cecilie, eller... Hvad hedder hun? Jeg vil faktisk gerne have bare være lidt i fred. Nina Forsberg. Ej, men kan vi sætte den lidt ned, så? Fordi de råber da virkelig højt. Vi spiller den bare hurtigt. Så er det hurtigt over. Kan jeg den? Det tror jeg ikke. Nej. Det er sjovt. Ja. Det prøver vi sgu. Fedt. Ja da. Der er mange gode bud her på både Rasmus og Thomas. Og... Nemlig. Kæft, hvor I drikker. Dejligt. Det gør du også, Per. Jeg ved det. Nå. Skal det godt. Vi skal videre. Nå, vi prøver. Dim, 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 yeah. Mærker disse tider. Mærker mere og mere, at du har givet mig lysten til at være den jeg er. Gang jeg var alene, var det så svært at se skulle til. Men nu er det klart, at når jeg ser på dig, hører hvad du siger og mærker det du giver. Du kan nok ikke se. Du er et træ, så lykkelig og så inderlig, der vokser det hver dag. Gang for svære tider, brændte vennerne af, og det kan noget til. Men nu er det klart, at når jeg ser på dig, hører hvad du siger. Det du giver, det nok ikke jeg ser. Nej, det er den som gør, vi holder mig ud igen. Det bedste til er sammen med dig. Lykkelig for dig, du finder vi er der for sig. Du
er sammen med jer. Det må være efter corona. Ja, den tid kommer vel snart igen. Hvad siger du om, Ole? Skål. Det er fint. Der er nogen, der har budt på dine bukser, tror jeg. Vi kan lige lave en lille aktion. Skal han tage dem af nu? Hvem har været så vild? Det er Madsen. Jamen, jeg synes det godt. Hvad står de i de bukser der? Kan vi få et bud på Oles bukser? Har du bukser på? Ja, Ole, hvad har du givet i de bukser? Han plejer nemlig ikke at have bukser på. Det vil vi vide senere. Det skal folk gætte på. Ja. Åh, rigtig dejlig lyd, jo. Hej, mor Eva. Dejligt. Vi kan jo lige sige, at efter det nummer her, der kommer der jo faktisk en konkurrence. Og på godt nordjysk, så er den, det vil jeg i hvert fald mene, den er ikke sådan at sige ski til. Helt umodståeligt. Ja, det kan godt være, at det selvfølgelig bliver skidt, det ved vi ikke, men det må man jo så altså, gøre med sig selv. Altså, I har det med at underdrive tingene lidt heroppe? Ja, det har vi jo. Det har så det er fint nok. Så man har lidt at se frem til, tænker jeg. Men vi skal have noget Kim Larsen nu. Og Ole, sæt du bare i gang. Ja, jamen så kan jeg da lige skåle imens. Og cirka 40-20 år, så er det mig med darmen. Men vi bliver rullet af systemet, og vi ruller også dem, når vi er der sammen. Tilpas bedugget på boogiebar. Hele mand, de holdt sgu kuglerne til skattefar. Så det var og Molly et par stykker flere. Så ligger det vanske. Ja, ligger det vanske. Ah,
Ja. Snaps. Den tredje. Og sidste. Jeg kan snart ikke se. Ja. Imens der lige bliver sendt snaps rundt, så kan vi jo sige, at der kommer en konkurrence nu. Ja, Kat. Så du skal skynde dig at drikke nu. Nu bliver det stort. Ting skal man gøre selv. Skål. Så kæk du er. Jeg kan ikke lide det mere. Nej, sådan er det. Men vi skal have den her konkurrence, som jo i bund og grund... Har du ikke fået? Nej, men jeg skal køre hjem. Skal køre hjem. Går ud på, at vi vil faktisk godt give en koncert væk. Ja. En hverdags stue hjemmekoncert. Post corona. Ikke? I må være to. Ja. I må være to. Så en gang derude i 2030. Også gerne noget. Sådan, der er lidt varme på udenfor, måske, så vi kunne være ude. Ja, det kunne være. Men det der er essensen i det her, det er, at en hverdags hjemmestuekoncert, skråstreg i have, der var 50 minutter, måske 55 minutter. Måske 57 minutter. Og hvis det er et godt setup, så måske 60. Præcis. Og hvad skal man gøre for det? Jamen det er det, fordi man skal nemlig, lige om lidt, så kommer der et opslag op på vores Facebook-side. Skål, Dalsgaard. Dalsgaard skåler. Så må vi altså skåler han også, ja. Ej. Et opslag, hvor at man skal indsende det bedste stemningsbillede, man simpelthen kan finde. Fra det her. Og der er ingen begrænsninger på. Og når vi udvælger, så er det jo simpelthen med den der lille note, at det skal være stemningsfuldt. Meget. Det bedste billede. Må det bedste billede vinde. Så smid billedet op i det opslag der. Og det gælder ikke at tage tøjet af. Det er simpelthen, det er for voldsomt. Der er ingen af os, der interesserer sig. Så tør vi heller ikke komme og spille. Smid det her billede ind, og så trækker vi en vinder. Og tager selvfølgelig kontakt til den her vinder, og så aftaler vi også med dato. Alle de der praktiske ting, det kommer hen ad vejen. Og nu skal vi også først lige, vi skal lige lidt over lidt corona-agtigt først, ikke? Okay. Ja. Vi skal lige vaccineres først. Vi skal lige vaccineres først, så kører det. Ja. Det er du blevet, Peter. Ja. Men det er det, vi gør. Ja. Det er nemt det. Det er fedt. Nu skåler alle med Dalsgaard i tråden her. Åh, det er perfekt. Selvom de ikke er sammen. Det er det, der skal til. Dalsgaard er også, han er jo mesterskåler. DJ Dalsgaard. Jeg savner også dig for i øvrigt. Vi skal have fat i Toto nu. Det skal vi. Ja. Og så tager vi en tur til Afrika. Og ser, om der er mindre corona derinde. Det tror jeg ikke. Thank you.
dogs cry out in the night. A single restless longing for some solitary company. I know that I must do what's right. Sure as Kilimanjaro rises like Olympus above the Serengeti. I see two cures deep inside, frightened of this thing that I become. Vende tilbage til Oles bukser. Ja. Er de solgt nu, eller hvad? Nej, der er budt en 100 lags. Det er for lidt. Men så er Dalsgaard lidt interesseret i at høre, om det er uld. Hvad siger du, Ole? Ja. Er det uld? Er det uld? Ja. Ole havde en gang for. Krasser det? Det krasser af pommeren til. Og så synes Tanja, hun er faktisk lidt sjov. Tanja, hun skriver, hvad, Christine, hvad tror du, sker, hvis vi hiver i det sorte kabel herude? Det skal de bare lade være. Var det dem, der gjorde det? Ja, det var sgu dem, der gjorde det. Det var, fordi de var ved at varme anden der, så gik større. Det er jo ingen hemmelighed. Vi skal ind og spise and bagefter, altså, hvis der er noget bagefter. Drillenisser. Ja, hvis der er, de er skide fulde, når vi kommer ind. Hvis der er et liv bagefter, så er det det. Åh, oh, ja. Yeah. Vi skal faktisk, det her, det er jo lidt en hilsen. Nej, Dalsgaard, det er ikke uld for fanden. Hvad hedder det? Det er jo lidt en hilsen til Norge, fordi der er jo nogen, der har ønsket det her nummer. Og Søens folk. Og Søens folk og sælerne også. Yeah. Men det her, det er et ønske fra Norge af. Fordi vi har jo spillet op i Skagen. Og de vil gerne have, at vi spillede det her i aften. Og det gør vi selvfølgelig. Mm. Det er faktisk en melodikambri. Ja. Slejer. Og min far ser med. Det er ikke så godt, for jeg er jo halv svensk. Åh, oh, ja. Men jeg kan faktisk bedre norsk. Og især herefter snaps. Det er godt at høre. Snaps nummer 58. Ja. Nå, men vi skal have fat i Bobby Socks. Lad os prøve at tage Goggy Socks. Goggy Socks. Åpner opp og spør meg hva som skjer.
Goggy Socks. Goggy Socks, de kunne noget. De kunne lave. Grand Prix er bare godt. Ikke? Ja. Grand Prix og musik fra film. Det er sådan lidt pjattet. Ja. Ja. Fordi det er jo ikke nogen, altså det er jo ikke nogen hemmelighed. Vi skal snart til at slutte af herfra. Ja. Vi er faktisk allerede gået over tid. Vi vil ikke belemre nogen mere nej, nu. Nej, nu har de... Jeg er også lidt uden lyd. Jeg er heller ikke mere øl lige om lidt. Nej, lige præcis. Og vi skal have fat i en lille stille en sang, som man lige kan spise ris eller mange til. Måske ikke formanden galt i halsen. Uden at få den swallowed in their throats. In the shallow. Kan vi lige få sådan en... Det er far humor. Ja, det er far humor. Vi skal have fat i en sang, som ganske enkelt hedder... Shallow. Swallow. Yeah. Og det kunne for eksempel være dig og mig. Jamen altså, jeg starter i hvert fald. Okay. Ligner ham faktisk lidt, gør han ikke det? Er det dig? You tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there someone else you're searching for? And I'm falling. In all the good times I find myself longing for change. In all the bad times I fear myself. Tell me something, boy. Aren't you tired trying to fill that void? Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change. And in the bad times I fear myself. I'm on the deep end, watch yourself. Just cry through a surface where they can't hurt us. We're far from the shallow now. In the shallow. In the shallow.
shallow. We're far from the shallow now. Oh, oh. Ja, ja, men nu skal det jo heller ikke, nu skal det jo ikke blive sådan, det skal ikke blive trist det hele. Så, så tak for i aften. Tak for, ja, ja, tak for nu. Nu skal vi ikke kede jer længere. Skål for det. Har det ikke været hyggeligt? Jo, jo, det var jo godt nok. Det er sidste nummer nu. Ja, og vi, vi skal ind og have noget mad, og vi skal have fundet en vinder af t-shirt og kop. Vi er faktisk, vi er faktisk travlt. Ja. Lidt halvstressende. Og, og hvis der er alt for mange, der har gættet rigtigt på, på dit navn og dit sko-nummer, så beholder vi præmien. Så har Christiansen lovet, at vi kan dele et par kanariefugle ud os. Ja. Så vi laver delte præmier. Ja. Ikke? Jo. Ja, side, fordi side Christiansen er med os, det ved vi. Altid. Ja. Han har vores ryg. Det har han nemlig. Ja. Ham kan vi regne med. Vi har faktisk skrevet en sang om ham. Ja. Det er den næste. Simply the best. Det er han bare. Nemlig. Ja. Den er, så, den er dedikeret til AK i aften. Yes. For mange års dejlig musik. Yes. Skal vi ikke bare... Og så skal vi lige hylde, at vi også... Ja, ja. The next generation. Vi må ikke, vi må ikke sige hans navn nu, for nej, det må det vi jo ikke. Det er jo hemmeligt. Det kunne være Henning. Ja. Det kunne det være. Ja, Henning. Det var, det var faktisk, det var faktisk godt navn. Ja. Hey, spiller sort i aften. Ja, hey, spiller sort. Nå. Ved I hvad? Nu skal vi sku, nu skal vi i gang, og så siger vi lige tak for i aften her. Tak for i aften til alle jer, der så med. Tak til... skide godt. Ja, jeg kender ret mange, der ser med. Nemlig. Jeg. Det gør vi. Ja. Lad, os, lad os sætte den i gang, de damer og de herrer. Sidste nummer. Tak for nu. Tak for nu. Call you, I need you, my heart's on fire. You come to me, come to me, wild and wired. Ooh, you come to me, give me everything I need. Give me lifetime of promises and a world. You know what it means.
er det ikke dejligt? Jo. Jo. Så blev det sgu alligevel jul. Det gjorde det. Jeg tænker lige, vi mangler faktisk at sige tak. Nu har vi sagt tak til mange. Ja, vi skal lige have nogle drenge herom. Det er faktisk sådan, vi kan sige, at uden de to drenge, der står herovre ved døren, og kan ikke lige sådan, og har holdt gang i dieselgeneratoren, og de har sørget for, at... Det er Justin Timberlake og Justin Bieber og... Justin Timberlake. Ja. Det er Mikkel og William, behind the scenes, som, som har gjort det muligt også for os. Ja, de er faktisk pænder. Og dem, dem udlodder vi også i en konkurrence. Ja. Man kan ikke se jer. De ligger fliser. Jeg tror ikke. Eller hvad? Der var et hoved. Dem kan I også vinde. Kom, sæt dig ind. Ja, de kommer nu. Yes, de er der. De kan vindes. Der er forsinkelser på. Det var bare, fordi jeg gerne vil hjemme på skødet. Det er nogle gamle konetricks. Nå, de råber ekstra nummer her og sådan noget. Gør de det? Åh, oh, nej. Vi er med. Jamen, gør vi. Skal vi tage den der, som... Jamen, det er den, de spørger om. Åh, oh, nej. Er det den? Ja. Det er den der... Det kræver lige en snaps mere. Har du med i flasken? Vil gerne have et ekstra nummer? Ja. De får sgu et ekstra nummer. Ekstra nummer. Og så skal vi ind og have an og gå langt hul. I får et ekstra nummer, fordi I er så søde og skønne og dejlige. Og... Bare ligesom vores nye guitarist. Skal vi afsløre hans navn nu? Nej, for satan. Nej, det er temmelig hemmeligt. Og vi kan godt sige, at det starter med R. Ruben. Og det er Rolf. Det er Rudolf. Det kunne godt være en Rolf. Eller Romeo. Ja, det kunne han også. Der er noget ved det, hvem skal synge den næste sang? Hvad siger folket? Jeg tænker, skal vi ikke bare dele den ud? Jo, lad os dele den ud. Men... Ja. Vi er nødt til det. Det kan lad os starte. Skal vi det? Skal vi fyre op for sluserne? Giv den gas. Der kommer lidt. Et nummer med Candice. Musikalsk Matador-mix. Og andre. Memory, your lamp like a burning hole. The dogs help and damn it. Bring it all home. Ikke mere snaps. For love the bliss. Just like a summer song, I stay here forever. I try to remember. Come home. Memory, you gave me another note. A voice that is endless. I ring out home. Like a summer song, I stay here forever.
bliver det jo så lidt flat, kan man sige, fordi... Ole synger nu. Ole synger. Ole. Hvor? Ja. Skål. Men nu skal I synge med hjemme i de dejlige danske varme stuer. Er vi klar? Er vi klar? Er vi klar, drenge? Og to. Og en, to, tre. Til januar. Woo! See you. Det kan vi ikke afvise. Tak for den gang.